Er det nemt? Boys, så er vi sgu i Lemos! Er vi? Ja, vi der. Nå. Vi har Dino, der er masser af kulshaker. Vi går over til Kappa. Ej. Skål. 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 Hvad så? Boys in the video. Ja, jeg tænkte det. Ej, jeg tænkte det. Boys, er der højt humør? Ja, der er godt. Super. Ja, Kasper, drenge. Skal vi høre. Og Henrik op foran. Skål. Skål på den. Skål. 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 Ja, ja. Kapper, hvordan er det? Hvordan er det? Hvordan er det? Det er... Du ser skide godt. Du ser skide godt. Philip, Kapper, han er... Hvad er det der i dag? Nej, vi skal lige have en flaske. Vi skal have flaske, baby. Nej, prøv lige at tage en flaske. Tag lidt flaske. Så er det galt i dag. Så er det galt. Pis godt. Nå, vi skal lige have en kuldtjekke. Det bliver nødt til. Skal vi sgu have en kulde? Det skal vi lige have. Det er det, vi skal. Det er det, vi skal, dreng. Kan vi få en kulde dernede? Det kan jeg i hvert fald. Ja, vi tyrer. Du søger? Kuldshaker? Det kan man altid bruge. Skål! Ja, det skal godt! Skræk, dreng! Nej, kraft dem for skål! Skål! Men han er så nede med den. Det skal godt. Er I nede med den, dreng? Ja, vi er nede med den. Vi er nede med kuldshaker. Skål!